Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med et strikketøj, som har en utrolig fin effekt. Og det er de her flotte rækker, som jeg ikke har noget rigtig teknisk ord for. Jeg kalder dem for regnorme, fordi de sådan lige popper op. Og dem vil jeg gerne vise jer, hvordan vi strikker. Mønstret her er fra Lana Grossas Nordic Knit, og der er faktisk flere af modellerne, hvor den her effekt går igen. Men lad os prøve at se, hvordan vi strikker de her flotte regnorme. De her mønsterpinde kommer med en afstand af noget glat strik, og mønsterpindene er over 3 pinde. Og nu vil jeg vise jer første omgang, så jeg skifter nu til den kontrastfarve, der skal give de fine krydsninger her. Og første omgang, det er simpelthen en helt almindelig ret omgang. Dog har man glæde af at strikke den lidt løst. Det vil gøre det lidt nemmere til den næste omgang. Så jeg strikker her en omgang ret. Lige sæt i gang her, hvor tråden kommer ind. Og jeg strikker simpelthen, trækker den sådan lige lidt løsere, end jeg egentlig normalt strikker. Og det er simpelthen for, at jeg får nemmere ved omgang 2. Lige nu strikker jeg på det, der hedder Addy Crazy Pinde, fordi jeg er på et ærme. Og har du lige lyst til at se mere om de her dejlige pinde, så kan du se vores video her. Men en hel omgang ret, det består første mønsterpind af. Så er jeg lige kommet i gang her med min anden mønsterpind. Og her skal vi ned og fange tråden i den foregående række. Og jeg stikker min pind, min højre pind, ind i anden maske og på den foregående række. Og jeg fanger ligesom masken op i toppen af masken. Så fanger jeg tråden, trækker igennem. Og her skal jeg så sørge for at trække den ret løs. Det er altså det her skrå, jeg nu skal trække. Og så tager jeg den første maske vrang løs af. Det vil sige, at jeg stikker masken ind fra højre mod venstre. Og så tager jeg det af. Sådan. Prøver vi igen. Vi skal strikke ind i anden maske, og vi skal ned på pinden i forvejen. Og jeg løfter i masken i toppen af masken. Trækker tråden igennem, trækker den lang og en vrang løs af og af pinden. Så får jeg de her skrå linjer, og det er derfor, det er vigtigt, at vi har en løs pind foregående. Og det er faktisk også rart med de her pinde, at her har jeg en spidsende og en stump ende. En spidsende er rigtig god at bruge til det her. Højre pind ind i anden maske og i masken på pinden under. Fanger tråden i toppen af masken, trækker den lang og en vrang løs af i den første maske. Nu er jeg her på mine pinde, og så sætter jeg simpelthen denne her mask over på den næste omgang her. Sådan her, så jeg kan komme til at strikke videre ned i den anden maske. Ja, så lige flyt masken over, så vi stadigvæk har 2 masker at arbejde med. Enten ved omgangens slutning, eller her, hvor jeg har et skift, fordi det er på strømpepinden, og det kunne også være på rundpind. Så kom jeg rundt her med de her skrå masker, der er trukket løse. Og jeg er nu klar til den tredje pind i mønsteret. Og her skal vi tilbage til bundfarven. Den lyse farve her. Og nu skal jeg simpelthen have en ret hele vejen rundt. Og hvor jeg så strikker den løse maske af og den skrå maske ret sammen. Så ind i de 2 masker, og de ligger sådan set naturligt sammen. Det er ikke svært at se, hvilke 2, der skal strikkes sammen. Så helt almindelig ret sammen igennem 2 masker.
Så kom vi i mål med tredje mønsterpind, og vi kan se nu, hvor fin den lille regnorm den ligger hernede under. Og så kommer vi jo til et glat stykke igen, inden vi skal gentage mønsterpinden igen. Så en rigtig sjov måde at lave noget flot struktur, og giver en fantastisk effekt, især på de her top-down, hvor de her mønsterpinde gentager sig hele vejen rundt på bærestykket og ned. Så bare i gang med at lave regnorme, det giver en super fin effekt.